De danske forretninger er for alvor begyndt at gå online for at sælge deres varer, og kunderne de følger med. I første kvartal i år blev der foretaget 7,7 millioner betalinger ved computerskærmene herhjemme. Og det er en femdobling siden 2003. Det er især rejser, taletid til mobiltelefonen, film, musik, IT og elektronik, der bliver købt. I dag gik så en af Danmarks største supermarkedskæder for alvor på nettet, men også de mindre forretninger spinder guld på nethandlen. Nethandel. En flyvende start fra Fars.dk. Familievirksomheden, der begyndte hjemme i kælderen for 5 år siden, og som nu sælger fjernstyrede racerbiler og helikoptere for 1 million om måneden til kunder over hele verden. Vi kan betjene mange flere kunder, end vi kunne, hvis vi kun havde en normal butik. Og på samme tid så rækker vi også ud til et langt større publikum, end vi kan ved at have vores butik alene. Og det er der mange, der får øje på lige nu. I denne uge hoppede Bilka med på e-handelvognen og åbnede Bilkashoppen.dk, et bogmarked på internettet. For en lille virksomhed kan det være en fordel, og man pludselig kan sælge til hele landet, mens de store butikker har jo et helt andet perspektiv. De kan gå ind og supplere deres forretning med en egentlig e-handel. Man får for det første kæmpe sortiment. For det andet så er det nemt at have med at gøre. Man kan sidde derhjemme og bestille det, man kan få leveret til sin arbejdsplads. Og så sidst, men ikke mindst, fordi der er så mange muligheder, kan man også finde den rigtige pris. Over 14 milliarder kroner har danskerne købt varer for over nettet bare det seneste år. Det mærker de blandt andet hos Forbrugerrådet. Når der bliver klaget over problemer med e-handelsvirksomheder, så er det typisk, at leveringsfristerne ikke bliver overholdt, eller at der simpelthen ikke bliver leveret den vare, man har bestilt. Hos Morfars.dk er de da heller ikke i tvivl om, at der er udskilningsløb på vej. Forbrugerne bliver mere kredsende. De bliver vant til, at varen den skal være der, den skal leveres hurtigt, og den skal også være til den rigtige pris. Så jeg tror, at vi vil se, at de internetbutikker, der ikke går helhjertet ind i sagen, de vil falde fra hen over den næste periode.